Hej og velkommen til den her video. Der er faktisk den første video, jeg har lavet over min YouTube-kanal. Og i dag er der jo Simba-prisen, og det glæder jeg mig helt vildt til, for jeg skal til det, fordi min far han er nomineret i årets gamer og i årets collab. Ja. Så jeg vil faktisk bare filme lidt af min dag, og så håber jeg, at I vil følge med. Jeg vil også filme sådan, ja. Og hvis I ikke ved, hvor det kommer ud henne, så kommer det på Pluto TV, er det ikke det? Pluto TV, eller hvad det hedder. Det kommer ikke på YouTube i år. Så jeg vil bare tænke mig at filme det, fordi jeg synes, det var hyggeligt. Så følg med. Hej, nu er vi på vej til Hjorl Stage. Ned til at vente på, at vi skal ind og sådan noget. Så vi skal til festival! Ja, og min mor er også med. Så ja, vi skal til festival, som jeg sagde tidligere. Jeg vender tilbage, når vi er nået lidt længere. Nu er vi kommet ind, og jeg sidder og venter på, at vi skal ind på den røde løber, og jeg spiser fryst and chips. Og jeg har mødt Malle Rimer og fået et billede med hende, og hun var rigtig sød, og så tegnede jeg også på hendes nederdel. Vi ses senere. Så er jeg færdig med at spise, og jeg skal bare vente på, at vi skal ind på den røde løber. Nu er vi på vej ind til røde løber. Så er vi kommet ind til hallen. Så er vi kommet ind nu. Og så skal vi egentlig bare stå og vente lidt. Naja. Hej. Yes. Tak for det. Tak for det. Ja, det må du. Og du har god musiksmag. Vi er dine naboer. Nå, okay. Vi fik så. Det er tak for det. Jamen, det var så lidt. Christian. Hej. Nå, hej, undskyld fra her. Jeg så dig slet ikke. Sådan der. Tak. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kan se, det var en telefon. Ja. Det må det i hvert fald. Tak for det. Så. Ja. Det er mig. Det er min datter. Ja, det er helt i orden. Ja, det er bare så logisk. Ja, det er bare helt i orden. Skal vi sådan her? Så. Taget. Sådan der. Tak. Hvor er I søde. Tak. Sådan der. Tak. Ja, kom. Tak. Sådan der. Tusind tak. God aften. Ja. Hej. Tak. Nå. Er du cute. Så står vi ved vores pladser og ved den røde løber, hvor vi så alle. Så fik jeg fat i en af mine yndlings, en Lando, og han lavede musik sammen med Ude Kontrol. Og ham fik jeg også billeder med, som I kunne se på nogle af de andre videoer. Men nu står vi herinde og venter egentlig på, at alt starter. Så nu går showet i gang. Det er en kæmpe stor ære for os at stå her i aften. Vi har været så spændte. Og prøv lige at overveje, at vi landede hele vejen fra det ydre rum. Og en tår sidder sådan der. Jeg har simpelthen sat på. Ja. Det, der skal til at ske nu, det er, at vi skal... Hvad gør vi? Hvad gør vi?
LGBT. Ej, var det en god idé? Ja. Ja. Det klipper du. Smil. Okay, god idé. Ja. 3. Det, der skal til at ske nu, det er noget, som der aldrig nogensinde er blevet gjort før. I hvert fald live. Vi skal nemlig finde på content med ChatGPT. Ja, så nu åbner jeg lige appen. Sådan. Ja. ChatGPT det er nemlig sådan en sej ting, som kan alt muligt. Og jeg tænker, jeg håber, den kan hjælpe os alle. Jeg håber også. Hej ChatGPT. Hej Alex. Er Nelly sur igen? Finder blomsterbutikker i hjertet. Ej, hvad Alex? Nej, hvad hedder det? Jeg står lige til det her awardshow. Jeg skal finde på anden akt til det her awardshow. Kan du hjælpe mig med det? Okay, her kommer et godt nummer til et awardshow. God fornøjelse. Ballerina, prøv lige at høre. Vi er til Simba-prisen. Jeg vil have til højdenspil. Faktisk. Det her, det skal være hjernedødt. Ja. Selvfølgelig. Så du vil have noget hjernedødt. Her har du fuldt Brain Rot Show. God fornøjelse. Ballerina cappuccino, mi, è la moglie di cappuccino assassino. Ballerina cappuccino. Kasper, vi elsker dig! Jamen, du er jo til Simba-prisen. Simba-prisen? Ja. Til Simba-prisen? Igen? Jeg var da lige dernede. Du har lige været dernede, du her. Prøv, vi bliver nødt til at vi skal finde. Hvad fanden er jeg her? Jamen, det er det, jeg bliver. På et eller andet. Altså, okay, jeg har en idé. Hvad hvis du får lov til at overrække næste pris? Okay? Det var det godt, det kan jeg da godt. Nu vandt jeg ikke noget. Ja, det er selvfølgelig. Så det vi gør, det er, at vi alle sammen vi går ud fra scenen. Ja, vi kunne sende lidt med en rigtig lækker speakerstemme, som siger, du kommer og spørger Kasper. Så går du bare ind. Okay, jeg rækker prisen. Er du klar på det? Ja, hvad skal vi tøj? Nej. Okay, vi kører. Det gør vi. Alex, da du brugte ChatGPT, det gjorde mig faktisk ret sur. Altså, hvorfor? Gør jeg jo ikke. Det er jo ikke fordi, jeg bare siger, hey, jeg er hvis det er fint bare, så det gør det ikke endnu. Da jeg fik at vide, at jeg skulle give den her pris ud, kæft, det var en kæmpe ære, det var. Hvor er det flot, Det er fyre? lang tid. Ja, så Instagram, det ved jeg ikke så meget om, men det er jo fedt nok sådan nogle billeder og sådan noget. Ej, det klarer I godt. Men skal vi ikke bare se, om der er nomineret? De nominerede i kategorien Årets Instagrammer er Melissa Benson, Luke Lund, Josefine Simone Dahl, Louise Marlene Hansen, Victor Fogh,
selvfølgelig chat. Jeg vil... Tak. Melissa Benson, jeg har fulgt med dig siden jeg var helt lille. Tak til Simon, tak til Jonas, tak til min kæreste, tak til alle jer alle sammen. Fuck mig. Wow. Hvor er det glæde. Vi ses. Min far, han vandt ikke nogen, og vi sidder midt inde i showet. Så ja. Og jeg har ikke fået filmet så meget, men det må I undskylde, men vi har fået sådan nogle goodie bags. Hvem snakker vi med? Hallo? Hvem er det? Hallo? Der er ikke nogen. Nej, der er ikke nogen. Så vi har fået sådan nogle goodie bags, hvor at jeg har fået sådan en her, Alexander Husum. Den vil jeg unbox senere. Vi har fået lidt forskellige ting, også fra normalt. Og det er jo fucking fedt, fordi det er verdens sjoveste job, og så er det virkelig hårdt. Og rigtig meget disciplin går ind i at nå dertil, hvor man overhovedet kan være nomineret i noget som det her. Meget enig. Jeg har selv startet på YouTube, og jeg vil sige, jeg troede det var nemmere. Det er helt vildt svært, og det kræver så mange timer. Altså man skal virkelig gøre sig umage, og hele tiden få gode idéer. Og man kan ikke gøre det alene, man har altid nogen med, der hjælper en og sådan noget. Det kræver virkelig noget seriøst at blive årets YouTuber. Og det ved man er rigtigt, fordi det har Top Gun sagt. Så de nominerede er... De nominerede i kategorien Årets YouTuber er Morten Mønster, Vinderen er Morten Mønster! Det havde jeg ikke regnet med, så jeg har ikke lige planlagt den fedeste tale. Jeg vil sige tusind tak til alle jer, der har stemt. Tak til min familie. Tak til Christian selv, som er min manager. Som som også har stået bag meget af det her show, jeg sidder om bagved. Tak til min producer, Tobias Bjerre, som som har lavet meget musik i dag, og også har lavet meget af min musik. Tak til Tobias Ulvedal, som er partner in crime. Tak skal I have. God aften. Han er top 3, så det er selvfølgelig. Morten Mønster. Kom så! Sådan! Velkommen til! I kommer bare herned til os! Hey, hernede på den større scene. I kommer bare herned til os! Lige hernede. Tillykke til jer alle sammen. Ja, kæmpe tillykke. Hvis
vi alle sammen lige samler os hernede? Sådan. Stort tillykke. Stort tillykke. Godt. Vi vil faktisk bare gerne sige tusind tak for jeres kæmpe støtte og store indsats til Simba-prisen 2025. I lige har selv en kæmpe stor hånd. Jeg var fantastisk publikum, jeg er sikker på, at det var fint. Og bare lige en gang til. Også for alle vinderne. Kom så! Kæmpe tak til alle, som har set med her til Simba-prisen. Tak til jer, som er i salen, jer, der har set med derhjemme. Og til alle jer, der har stemt. Og selvfølgelig kæmpe tillykke til alle de nominerede og alle vinderne. Vi ses forhåbentlig til Simba-prisen 2026! Alle sammen, jeg vil vise jer, hvad jeg har fået til Simba-prisen. Det fik vi alle som sådan en goodie bag. Så jeg fik sådan en her med Alexander Husum, som jeg unboxer senere. Og så har jeg fået sådan nogle mega sjove klistermærker med en kat. Molly. Nå, det er den der kat der. Molly. Har vi fået med også. Så har jeg fået nogle rabatkoder. Og sådan en her lille feedback fra normalt, som jeg gerne lige vil kigge ned i. Lad os se, hvad der er nede i. Vi starter med sådan en her. Det er 2 Bushy makeup. Sådan en tager lidt makeup med. Det er egentlig sådan rimelig godt at have. Så kommer der noget stikker. Det smager sygt godt, den her. Sådan noget slik har fået også. Jelly Born Sour Patch. Sådan nogle her. Det er også mega godt. Så har vi den til. Øjenmask. Sådan her op til. Det er faktisk også ret godt at have. Det er jeg også mega glad for. Så har vi sådan en her. Vaseline. Den synger noget et eller andet, jeg ved ikke hvad det er. Det er et eller andet i hvert fald, som jeg har fået. Det var derfor den her. Det kan jeg ikke se. Jo, så har jeg faktisk fået sådan en her lille cute squishy, som der er grøn smør, sådan en gamer noget. Jeg kan faktisk lige åbne den. Se hvor god den er. Ja, den er altså mega god. Det er sådan en lille en, jeg har fået. Og nu kommer vi til det bedste af den her med Alexander Husum. Og jeg er mega glad for at have fået den her. Det er jo faktisk Alexander Husum og Nelly, der laver det. Og man kan få dem her. Ghost. Og wet et eller andet, sådan wet chromey, eller et eller andet. Og jeg håber virkelig at få Ghost, eller den der, og den originale, den er selvfølgelig mega fed. Så lad os åbne den. Så lige få den op. Der er nemlig noget ovenpå. Lad os krydse fingre, for jeg får en af de sjældne legendaries. Den ser virkelig fed ud. Jeg har nemlig mange, jeg har. Det er den nye Nelly, den er virkelig cute. Okay, lad os se. Jeg glæder mig. Det er Alexander med hans kamera, det er mega fedt. Så lad os få det her op. Jeg synes, det er mega fedt, at jeg laver sådan nogle YouTuber.
se, om jeg kan åbne den. Det kan jeg godt. Ja. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået den åbnet. Så har jeg fået den åben. Nu er det tid til at se. Jeg har fået den åben, så. Ej, kassen i ryggen. Okay, jeg ved ikke. Det er sådan noget. Jeg fik ham i normalt. Jeg troede, synes lidt var guld, men den findes ikke guld, så jeg sad og bare tænkte, what? Jeg fik ham i normalt. Han er fed. Jeg troede lidt, den var guld, men jeg tænkte, der findes ikke guld. Og så tænkte jeg, er det sådan, jeg har med? Det tror jeg. Lille plakat med en udvejning. En lille plakat. Jeg troede sådan, jeg troede kun, det var den der er heller ikke guld. Den findes egentlig lidt her, så jeg har fået sådan lidt her. Ja, sådan her. Men ja, så skal vi tage hjem på den her video når i dag. Og jeg tænker også, det her at et vlog slutter. Fordi det var egentlig i går, der var Simba-prisen, men jeg fik ikke lige filmet en slut, så jeg tænker bare slut stopper her. Så mange tak for, at I har set med, og skriv noget i kommentaren. Smid et like, hvis jeg skal lave flere sådan nogle endagsvlog, hvor jeg skal et eller andet, eller bare et eller andet. Så smid et like og subscribe. Mange tak. Vi ses næste gang.